Morgner er en særlig tid, fordi der er en fred og en ro, som ikke er mulig på andre tidspunkter af dagen. Det er rart at vågne op til fuglene, der er noget ved det, der føles helt rigtigt. Det er også her, jeg kan mærke, at der er rum til at tænke. Især om vinteren, hvor overgangen fra mørke til lys er noget helt særligt. Det er så smukt at være midt i den overgang. Fra nat til dag. Ja, alle ens sanser bliver ligesom vidne til, at nu går dagen i gang. Det kan nemt føles lidt hurtigere og travlt om morgenen. Men jeg synes, de rigtige rammer giver os mulighed for at starte dagen ordentligt sammen. Vi bruger bålet på alle sider af året. Det er dejligt i det tidlige forår og i de lyse nætter. Men det er også dejligt om vinteren, der er det ofte meget rarere at være ude, hvis vi har et bål. Jeg før tænkte vi kun haven som sæsonbetinget. Vi brugte den ikke om vinteren. Men efter vi begyndte at tænke det anderledes, så giver haven os en masse nye måder at være sammen på. Vi føler lidt, at vi kan både være ude og inde på samme tid. Og at tingene og vores rammer smelter godt sammen og giver os en masse muligheder. Det er også med de rigtige rammer, vi er sammen på en helt anderledes og nærværende måde. Det er en helt anden tilstedeværelse. Ja, der er ikke så mange ting, som stjæler vores opmærksomhed. Det er som om, det er nemmere at gøre de ting, som rigtig giver en noget. For længere gangen, eller jeg har arbejdet meget i en periode, så føler jeg, at jeg ikke kan holde fast i mine tanker. Ja, jeg føler mig ikke rigtig nærværende i mit liv. Jeg kan ligesom bare se det ske, og lade det gå forbi mig, og jeg føler ligesom, at jeg går glip af noget, eller at jeg ikke følger med. Men så er det vigtigt at have de rigtige rammer, hvor man kan gøre noget, som giver mening og skaber ro og den rigtige energi. Vi oplever en stor glæde i at være med, når årstiderne skifter. At tage del i den overgang og forvandling, som naturen giver os, det skaber en masse energi til at gøre ting. Og det, at man kan sidde tidligt på sæsonen og gøre noget og forberede noget, som man kan få noget konkret ud af senere, det er ret fantastisk. Det får årstiderne til at hænge sammen på en måde, hvor det hele går op i en højere enhed. Jeg synes, der sker noget magisk, når lys og mørke får lov til at mødes. Det giver en helt særlig varme og stemning.
Med den erfaring, man får gennem livet, og den måde, ens liv udvikler sig på, så er der ikke nogen tvivl om, at nærvær er helt fundamentalt for vores trivsel. Og det skal være den form for nærvær, som giver allermest mening for en. Du må godt holde en. Den får der også i, hvad hedder det, glasset. Jeg føler, vi har fundet de rigtige forhold og skabt de bedste rammer for at gøre det hele på den måde, der føles rart for os.